Hej og velkommen til min video. I dag der skal vi spille Fortnite. Og vi er på vej ind i et game. Så ja, det var det. Du skal kigge i kameraet, når du snakker. Jeg må rigtig godt det. Og som I kan se, så der kommer en ny sæson. Så det har vi tænkt os, at vi skal hoppe ind og prøve. Vi har ikke prøvet det endnu. Så det bliver ret spændende at se. Og like og subscribe, hvis I også synes, den her nye sæson den er fed. Men det er Simpsons, der er temaet. Og ja. Hvis I har set Simpsons, så det er jo ret fedt. Jeg har ikke set det selv. Så. Du jobber. Men ja, vi kommer ind i gamen lige om lidt. Og sådan lidt. Jeg kan åbenbart ikke bygge herude, men jeg kan godt nok komme ind i gamen. Du vil snart ikke filme med det. Prøv at søge på firkant. Nej, tryk firkant igen. Jeg gider ikke have den skærm. Tryk lige kryds hurtigt. Fordi nu kan jeg selv styre over eller noget. Det kan jeg ikke. Hvor er det så højt? Okay, vi lander i en eller anden camp, tror jeg der. Jeg kan ikke rigtig læse det store på nettet. Ja, det er en camp. Så Han er totalt noob. man kan godt se det sådan lidt af en tegning. Okay, det er ikke nu. Jeg har ikke noget, jeg kan hjælpe dig med. Men det kunne være ret fedt, hvis vi fik et win, og det ligner ikke rigtig det. Jeg er død. Du var fandme hurtig. Nej, er det ikke bygget? Hej. 2 personer, jeg kan dø. Det ligner lidt af Simpsons, det er lidt en svær sæson at spille i. Det kunne være fedt, hvis I kunne få et win i det. Det var lidt svært for os. Så vi snart have tage med livet. Oh my god, jeg er blevet tabt. Jeg er så dum. Oh my god. Så ligger vi tilbage. Det tror jeg faktisk ikke, det er mere. Og vi tror, vi skal til at spille lidt mere Fortnite her på kanalen. Men lige seriøst, hvad sker der? Ej, ikke en til. Please. Det er ikke sådan helt så godt. Vi håber Han ikke at vinde i hackede, sæsonen. han hackede sygt. Han kunne se mig igennem busken, altså. Like og subscribe, hvis I nogensinde har set det her. Vi kunne i hvert